første skridt til at komme til at ride flotte volter og buer, er at hesten går lige. Og for at den kan det, så skal rytteren selv sidde helt lige i sadlen og kunne mærke, at man sidder ned på begge sædeben. Når vi så sidder på hesten, og vi så ved at lige af langsiderne, lige skråt igennem, så er det en rigtig god ting. Og ved lidt inden for hovslaget, så er vi lidt fri af væggen, for at mærke, om hesten går og klister sig for meget op ad væggen, eller vi kan ride den væk fra væggen og se den stadigvæk spore lige. Når vi rider lige ud, så er det vigtigt, det er, at hesten sporer lige. Det vil sige, at den har bagbenene i forbenene spor, og den er ligeudrettet. Og det kan godt være svært for mange heste, fra naturens side går de lidt på to spor. Og som regel så er de bedre at ride lige den ene vej den anden vej. Så derfor skal man så øve også have en fra jorden til at hjælpe sig at se. Man kan godt have en anden fornemmelse, end det ser ud, om hesten går lige, om den sporer lige på sporet, når vi rider.